Dels så tror jeg, at man er født med sin sang inde i sig. Det tror jeg. Og så er jeg født med 2 forældre, som har været enestående, og som har givet mig et grundlag. Og det ved man jo ikke, når man er barn, og så brokker man sig over det ene og det andet, og hvad det nu kan være, ikke? Men faktisk har de givet mig et grundlag, som har gjort, at jeg i de fleste tilfælde har været meget tillidsfuld over for tilværelsen. At ting kunne lade sig gøre, og altså det, at du er elsket, det er jo en stor ting, ikke? Jeg tror jo, at hvis man skal sige det sådan, at Gud har skabt en, eller man er skabt med nogle ting lagt med i sig, som gør, at man har nogle evner. Og nogle gange er man så heldig, som for eksempel jeg har været, at jeg så har boet i en familie, hvor de evner har fået lov til at få en anden form for afløb. Fordi jeg er sikker på, at der er mange mennesker, som også har evner, som de aldrig nogensinde kommer i nærheden af at bruge på grund af konformitet, eller mangel på økonomi, eller for meget økonomi, eller ambitioner omkring noget, som måske er mere, kan man sige, fysiske rammer, eller hvad ved jeg, ikke? Men jeg tror, at man er et talerør for noget, der ligger uden for en selv. Altså, kineserne, de har jo en holdning til det at være kunstner, eller den traditionelle måde at tænke på det på, er, at du er nødt til at være et harmonisk menneske, for at kunne tage imod det, eller det, der kommer, og få det ud. Og hele disciplinen omkring det at være kunstner er jo at lære i så høj grad at kunne mestre en pensel, og at sidde på den måde, og at holde penslen på den måde. Og når du så har gjort det i mange år, så kan du udtrykke dig fuldstændig. Du kan udtrykke det, der er i din sjæl, men som egentlig ikke har noget med dig at gøre.